I dag vil vi fortælle jer lidt om en af vores mest solgte rifler, som er en Titan-rifle. Titan kommer fra Østrig og har produceret våben i rigtig mange år, og det er en af vores allermest solgte rifler. Dels på grund af, at det er en super kvalitet, men også at du får virkelig meget rifle for prisen. Der er flere forskellige muligheder her med rifler. De har både rifler i almindelige træskæfter, nogle virkelig flotte. Det her det er en exclusive. De fås også i standardmodeller, som er en smule billigere. Du kan få den i syntetiske skæfter, som den her model. Selvfølgelig fås de også i links, som den også er. Og så fås den i den model, som hedder Titan 16, som er en rettrækker, som vi kender fra nogle af de andre mærker. Alle tre er utrolig velskydende, hvor man virkelig får en god kvalitets rifle til meget fornuftige penge. De her rifler har alle sammen mulighed for at kan skifte kaliber på. Og det vil jeg prøve at vise jer nu, hvor nemt og simpelt egentlig at det kan lade sig gøre. Fordi det kan gøres med meget få værktøjer og faktisk ret hurtigt at gøre. Der sidder 2 skruer her i bunden, som skal løsnes med den her, som egentlig holder skæftet fast på selve riflen og låsestolen. Når de er skilt af, så sidder der 2 obrago-skruer, som holder selve piben fast inde i låsestolen. Og det er egentlig faktisk kun de 2 skruer her, som skal løsnes. Og så kan man simpelthen trække piben ud. Og så er den skilt af. Så tager man sin nye pipe og sætter i låsestolen igen, og spænder bolterne her, og spænder på skæftet igen, og så er man klar til at skyde. Hvis det er i de her forskellige kalibergrupper, som passer sammen, kan man bruge samme bundstykke, men ellers hvis man går for en standard kaliber, 6.5, 308, 3006, og skal over i en magnum kaliber, så skal man skifte bundstykket også. Men det her det er en 3006'er, som kunne blive byttet med en 6555 for eksempel. Der kan det bruges det samme. Der skal dog nyt magasin til. Nu samler vi den igen, og så prøver vi at gå i kælderen, og så prøver vi at se, hvordan den skyder den. Nu har vi fået samlet riflen igen, så nu vil vi prøve at skyde den her på vores underjordiske bane. Det her er et riffelsæt, vi har solgt til en kunde, hvor den er monteret op med en Swarovski Z6 kikkert i en størrelse, der hedder 2,5 til 15 x 56. Vi har så en optisk skudt den ind, så nu bliver det spændende at se, hvordan det passer her på selve banen. Men vi prøver at give det et par skud og se.
Det, der er det vigtigste i den her sammenhæng, det er, at skuddene de er samlet. Og det må vi sige, at den her den laver en ret god skudgruppe, det der. Hvor at, vi egentlig har 2 skud, som sidder oven i hinanden, og så har vi et skud, som lige sidder til højre derpå. Så det er, den skal bare lige have de sidste få klik ind, den her, så er den skudt ind og med en meget acceptabel egenspredning. Så det er bare rigtig godt, det der. Så det er et sæt, der varmt kan anbefales, det her. Det er bare at komme ud i butikken og kigge.